Fagord til genetik. Genetik er læren om, hvordan egenskaber arves fra en generation til den næste. Her findes der 1-gensnedarvning og 2-gensnedarvning. Generne findes på kromosomerne, og der kan let sidde over tusindvis af gener på et kromosom. Mennesker har 46 kromosomer, halvdelen fra moren og halvdelen fra faren. Her dette kromosomsymbol er en dreng, da der er X og Y. Vigtige ord. Allele gener, det er gener, der koder for det samme, og genlogosser, det er 2 gener, der koder for det samme, som sidder over for hinanden. Så for eksempel 2 gener, der koder for øjenfarve, som sidder over for hinanden. Logos, det betyder sted, og homologe kromosomer, det er 2 ens kromosomer, mens ikke homologe kromosomer er 2 forskellige. Dominant. Dominant, det er når en af generne kommer udtryk over et andet, og recessive gener, det er nogen, der ikke kommer til udtryk, hvis de er sat over for et dominant gen. Kodominant, det betyder, når 2 gener kommer lige meget til udtryk. Ufuldstændig dominans, det er når et af generne kommer mere til udtryk end det andet, men stadig kommer til udtryk. Så et af generne kommer måske 80% til udtryk, mens det andet kommer 20%. 1-gensnedarvning. Dette kan for eksempel være, for når et ægcelle er blevet befrugtet fra en mand og kvinde, for den halvdelen fra manden og halvdelen fra kvinderne. Og det kan være allelerne stort B og lille b, som er stort B, det er brun, og lille b er blå. Her i skemaet kan man så regne ud med, hvor stor chance der er for barnet for brune øjne eller for blå øjne. Ud fra skemaet kan vi så antage, at der er 25% chance for, at barnet får blå, og 75% for, at det får brun, fordi brun er et dominant gen. Homozygote, det er når 2 dominante eller recessive gener sidder over for hinanden, og det skyldes, at homo, det betyder ens. Heterozygote, det er hvis, at et dominant og et recessive gen sidder over for hinanden. Og et afkom kaldes F1, hvor afkommets afkom kaldes F2. 2-gensnedarvning. Ud fra her et eksempel er der med køer, hvor at jeg tager F1. F1, her tager vi for 2 gener, som nedarv, som ikke kan påvirke hinanden, som for eksempel blodtyper, hvor blodtyper, der er for eksempel, hvor A og B er kodominante, og derfor begge kommer til udtryk. Her, der står S for farven, om det er en sort farve, eller det er rød farve. Stort S betyder sort, og lille s betyder rød. Stort E betyder ensfarvet, og lille e betyder brød. Man kan så se på skemaet nedenover, hvordan de bliver fordelt, fordi det kommer ud fra koen og tyren, er der 4 forskellige muligheder, som bliver spredt ud på skemaet, så hvor man kan så regne ud, hvor stor chance og procentdel der er for, hvordan afkommet kommer til at se ud. Den mest kendte mulighed for 2-gensnedarvning, det er 9331, som også ses i skemaet. Fænotyper, det er, hvordan det samlede resultat af gener kommer til udtryk. For eksempel stort S over lille s, så betyder, at koen eller tyren kommer til at se sort ud. Gentyper betyder så, hvilken gener der er til stede, og så for eksempel ved fænotypen sort, er der både stort S og lille s til stede.